Hej, jeg hedder Jar. Jeg hedder Mark. Og vi går begge to i 3.G, og vi går på TEX Hillerød. Yes, og vi vil fortælle jer lidt om vores studietur. Vi har været i Istanbul. Ja, og vi vil gerne lave den her video, fordi vi vil gerne fortælle, hvad der er godt og dårligt ved en studietur, og hvordan man selv kan gøre det rigtig godt. Og så vil vi også give nogle eksempler på nogle dårlige ting, som vi selv har begået som en dårlig fejl. Ja, vi vil tage udgangspunkt i vores egen studietur. Yes, jeg vil så fortælle om nogle dårlige eksempler fra vores studietur, hvad vi gjorde galt. Vores tidsplanlægning fra før vi tog afsted, vi havde en måneds tid cirka til at planlægge det, plus minus, og det var slet ikke nok. Vores ture, de ture vi i hvert fald ville på, der var simpelthen op til et halvt års ventetid. Det havde vi ikke lige taget stilling til, og så derfor kunne vi slet ikke komme på dem. Så da vi egentlig kom til stykket, hvor mange af de ture vi gerne ville på, ikke mulige, og så var der ikke så meget andet i den forstand, der var fagligt for vores linje, matematik og fysik. Så vi havde basically ikke så meget at tage os til i den forstand angående turene. Og så vores hoteller, vores hotel, det var ret nedslidt, for at være ærlig. Vi havde nok glemt at tjekke reviewsene, så det skal I huske. Og så vil jeg gerne snakke om nogle tips og nogle tricks til, hvordan man kan planlægge den bedste studietur. Og så kan vi starte med at lave en tidsplan i klassen, for at planlægge, hvad man skal nå, hvornår man skal bestille billetter, og hvornår man skal ringe til forskellige seværdigheder, for at bestille tid hos dem, osv. Og så kan man lave en lille research, altså en individuel research, hvor man selv kigger på, hvor man gerne vil hen, hvad for nogle destinationer det skal være, og så kan man snakke om det i klassen, og tage sådan en lille fælles beslutning i klassen, afstemning på Facebook eller i klassen, og se, hvor vi skal hen. Og bagefter kan man så lave en lidt mere detaljeret research, hvor man kigger på den enkelte destination og kigger på, hvad kan man se her, og hvad for nogle seværdigheder er der, hvad for nogle klubber er der, restauranter osv. Og hvad kan man lave efter man har lavet noget fagligt. Og bagefter, når man kigger på den her lille detaljerede research, kan man begynde at bestille billetter og hotel. Og det kan man måske sætte en eller to personer til at gøre. Og det er meget vigtigt her også at kigge på nogle reviews af de her hoteller, fordi at vi havde nogle dårlige, altså vores hoteller havde nogle dårlige ting, for eksempel væggelus og skimmelsvampe, smadrede toiletter osv. Så det er en rigtig god idé at kigge på de her hoteller, og hvad folk siger til det, inden man selv bestiller. Og så kan man fastslå de her seværdigheder, altså fælles i klassen, for at se, hvad vil vi gerne se sammen, og hvad kan man se i fritiden. Og så kan vi fordele arbejdet, så der er nogen, vi fordeler det i grupper, så det er meget vigtigt, at vi har en koordinationsgruppe først, på maks 2-3 personer, i forhold til det, som vi havde på vores studietur, hvor vi havde 8 personer. Og det bliver rigtig dårligt, hvis man har 8 personer, fordi det bliver svært at koordinere det hele, når man er 8 personer og tage en fælles beslutning for eksempel. Så en lille koordinationsgruppe på 2-3 personer, og så kan man lave nogle flere grupper, hvor man kigger mere specifikt på de forskellige ting, f.eks. på det faglige, virksomhedsbesøg osv. Og til sidst kan man lave en tidsplan inden for de her forskellige grupper, hvor man kigger på, hvad skal vi nå ind i den her gruppe, hvornår skal vi være færdige med de her forskellige ting, så vi kan nå at fastslå alle tingene, inden vi tager på studietur. Og til sidst, så skal vi have et overblik over alle de ting, vi har snakket om, så vi tager en lille diskussion i klassen, en halvanden eller til en måned inden, så vi ved, hvor vi skal hen, og vi kan lave sådan en mere konkret dagsorden til, hvad vi skal se i løbet af den her studietur. Yes, det er så det, vi havde. Og det er vores kamera og lydmand. Jeg hedder Kasper. Jeg hedder Ada. Og vi siger tak, fordi I vil se vores video. Yeah. Og held og lykke med jeres tur, og drikke en masse øl. Husk det. Ja, gør det. Jeg vil komme med nogle dårlige eksempler. Hvad der gik galt på vores studietur. Ja. Strækker lige ud. Sådan, så er du varmet op? Klar.